所以到底在，所以在哪里？所以在那，Q482 til 32 meter lang. Den motor, jeg så nu læser vi om jetmotor, så skal ikke til at læse om turbopropelmotor, men det kan jeg jo gøre, når jeg får læst den der. Kan jeg jo læse den, jeg må ikke åbne mere. Nu synes jeg faktisk, at den her åbne rækker, tror jeg 1500 km, og den rækker langt 2000 km. Den rækker altså super langt, den der. Sådan 1500 km kan man altså komme langt. Så godt lige, at den her åben, så jeg skal smide væk. Sådan skal så ikke være her. Må lige sætte den der midlertidigt. Nej, det bombarderer Aviation, det burde faktisk også læse den. Så men det må vi lige åbne, når vi når dertil. Jeg tror, de blev købt af Airbus. Så det finder ud af, når vi får læst det her. Det var så lige at tjekke. Er der links til alle deres gamle jet, lige at tjekke 25. Så lige at tjekke 23 var deres første, så 24. Og så lige at tjekke 25 var sådan en forlænget 24. Men det er jo fra, hvor jeg er født af. De er fra 1966. Den er fløjet før jeg er født 67. Den var et år gammel. Jeg tror også gammel, at de flyver, altså man smider ikke sådan nogle fly ud. Altså, det står sådan lidt, fylder ikke sådan så meget en hangar. Så man smider altså ikke sådan nogle fly i, på ophuggeren. Og selvfølgelig, hvis det er helt smadret og ødelagt, hvis det stadig sådan nogenlunde virker, motoren starter og sådan noget, så smider man dem ikke ud. Der er mange, der gerne vil eje sådan et her, selvom den er øje gammel, var helt tilbage fra før jeg følte nærmest 60'erne. Men de er jo meget på grund af de der motorer, der har jo nærmest samme ydeevne som i dag jo. Det var nærmest 941.000 fod. Rækker 2.800 km. Så de her, de der motor. Og så lige at jet 28 fra 77. Der er kun 9 af dem, så er det nok sådan sjældent et 8-10 sæds. Flyver 2.000 km, det er ikke sådan sande varer, så er der ikke nogen, der gad op. Så er det lige at chat 31, der er lavet helt til 2.000. Og lavet 250 af dem. Så den ligner sådan lidt, det er sådan en på 1990'erne, så de flyver stadigvæk rundt sådan.
rækker 3.000 km med 4 passagerer. Men altså 3.000, det er altså ikke sådan ekstremt langt, når det er en jet, skulle nu så række 5.000 eller sådan noget. Så der er lavet 700 af dem. Helt til 94, så dem er der mange 35 her. Og de er også old gamle, de er helt tilbage i 70'erne. Så der sidder sådan nogle gamle jetmotorer på den, hvor de bruger jo meget mere brændstof end en moderne motor. Så den rækker 5.000, den rækker langt 5.200 km. Så den rækker langt. En Learjet 40, altså det er ikke, særlig, ikke sådan et specielt pænt fly, så ikke særlig godt ud. Den ser stor ud, 600 af dem. Men altså, det er jo sygt, sygt dyre. Det koster ikke flere hundrede millioner sådan noget. Rækker 3.000. Hvilken ikke er sådan særlig langt. Ned fra 70'erne. Så de flyver stadig rundt. 400 af dem her. Rækker 4-4. Den rækker langt. 4.400. Så var det ikke specielt pænt fly. Nå, men jeg synes, vi skulle lukke Learjet ned. Den er lagt according lukket ned. Luk den ned, den sad så op på den. Den motor. Luk den ned. Lige tjekke, hvad jeg fik åbnet her. Så jeg kan godt lige beholde den der. Den har jeg muligvis et andet sted, ikke sikkert. Men nu har jeg altså det også. Så turbojet og turbofan. Det ved jeg ikke, hvad forskellen er, men det ved jeg måske ikke senere. Men
det er jo så din motor, de har lavet. Jeg har ikke tænkt mig at læse om alle de her, så det tager mig flere uger. Det er ikke det, der mener. Du mener, jeg lige vil læse om nogle af de der jetmotorer, man brugte på de her moderne airliner. De her Airbus og Boeing, så har jeg fundet dem frem. Så har jeg læst om den der, ikke den her, men den der Leap, CFM Leap, som sidder på Boeing 737 Max og Airbus 320 Neo. Det er den, de bruger i dag. Det kommer til at bruge næste 20-30 år, sådan ikke? Den her er en af verdens største, sidder så på den nye Boeing 777X, der kommer snart i år eller næste år. En af kæmpe motor, der. Det er dem, der laver den her. Vi laver en video om GE Aerospace, de laver den her kæmpe motor. 460 KN-tryk. Så det var den, der vi lavede. De laver også den der G90, som jeg også lige skal læse om. Men altså, når jeg har fået læst det igennem og dem, så må jeg lave sådan en sidste video om jetmotor. Inden lukker det hele ned, når jeg får læst. Når jeg får læst om de der jetmotorer, læst de her firmaer, alle de her, Eurojet, Rolls-Royce, CFM, Safran, Pratt & Whitney, når jeg får læst dem, og de her motorer her, så må jeg lave sådan en afsluttende video, hvor jeg bare sidder og klorer på det der, og så lukker hele muligheden ned, lukker alt det der, alt det her motor ned, lukker dem ned igen. Så var der, der er jo lavet flere hundrede forskellige jetmotorer, nogle fly, så de er kæmpe store også. Så de sidder på Airbus 300, som jeg kender godt, 330, Boeing 747. De sidder på Boeing 767. Og DC-10. Så det er jo en, det er en vigtig motor, den her. CF-6. Så det er da godt, jeg er nødt til at lige læse om den også. Skal lige rykkes fire pladser der. Men det er sådan gammel, de rykker den hen. Så den må vi hellere, for den er med alle de der kendte Airbus. Den sidder på de der kendte Airbus 300, 330, Boeing Jumbojet og alle de der. Så den bliver brugt den dag. Den her motor sidder stadig på fly, der bliver brugt den dag i dag. Sådan nogle motorer er jo kostet sygt mange penge, så man skifter altså ikke bare sådan lige motor ud. Ej, man skifter ikke lige sådan en motor ud til noget andet. Jeg må lige lukke den her ned også. Nej, man puller ikke, sådan koster flere hundrede millioner nærmest en motor. Så man skifter altså ikke bare sådan lige motor. Det er den der, du skal læse om den her.
Mouse Craft. Den har 185 tryk. 185. Så at se på nogen, der sidder og skrev alt det her. Så de sidder af F15. F16 fly. Gråmand Tomcat. Ej, skulle næsten også læse. Det er nogle klassiske jægerfly, du er næsten nødt til at også læse den. Og rykke dem hen i min jægerfly. Nå, det var meget godt ramt. Så er vi nødt til, og de flyver også sygt hurtigt. Ja, de lader til 97-17. Men altså, de laver dem nu. Boeing, de laver stadig de her. De laver de her F-15, de her, der faktisk burde få det den anden en. Så det er bare, der er den der F-15 EX Eagle, den her. Det var meget godt ramt. Der er den der også. Det er den, de laver nu. F15EX. Mark 2,2. 2600 km/t, så jeg flyver helt afsindig hurtigt. 60.000 flod. Så det gør den anden også. Flyver lige så hurtigt. Så er der F14 her. Og 2500 km/t. Flyver ikke så op, så det flyver helt vildt hurtigt de her. Og der sidder også jetmotorer på dem og sådan noget. Så der sidder sådan nogle, ja, det sidder den der F110. Så sådan en på den, der kan jeg jo så læse en gang. Når jeg læser, jamen, så kan jeg jo så læse om den motor. Den her F110 motor, som bliver åben her. Så må du være med at åbne mere nu. Man sidder på nogle kendte jægerfly, F-16 og F-15 og F-14. Så det er jo faktisk en vigtig motor, skulle læse om nogen sådan lidt. Nå, så lad os rykke ned til den anden. Den anden eller anden. Nu kom den for langt ned. Nej, lad os den der CF
6, lad os rykke derned. Så lad os stoppe, fordi nu får jeg samme problem, at der er så mange åbne nu, og så forsvinder de her ud til højre her. Der er sådan en vis grænse. F118 motor. Og den sidder på de der U2 spionfly. Som også, det er sådan et ikonisk fly også. Det bliver man altså lidt, bliver man altså nødt til. Man kan ikke lave flyvideoen og lave om Blackbird og U2 og sådan noget. Så det bliver man altså også nødt til at have med. Så er U2 også. Man kan ikke åbne alting. Så den sidder på den der U2. Den sidder også på bomben. Nu åbner sig ikke mere. Den sidder også på den der stealth-bomber, den gider jeg så ikke åbne mere nu. Nej, den der U2 flyver op, ved jeg ikke, 80.000 fods højde, der flyver helt vildt højt. Det er sådan et der spionfly, de har dem stadigvæk. Jeg tror ikke, det er noget, de bruger i service. De bruger dem stadigvæk til et eller andet. Så de, der er 100 af dem, så de er helt tilbage fra 50'erne. Det er sådan meget højtflyvende spionfly med kamera, man kan putte mig til at flyve under over Sovjetunionen. Og så fik Sovjetunionen fik sådan nogle missiler, der også kunne komme helt derop, hvor den fløj. Så kunne de ikke flyve over der. Og en blev skudt ned over Sovjetunionen. Så er der alle mulige varianter. Så de bruger dem så stadig til et eller andet, selvom de er så gamle der. Norge har et på museum. Nej, den flyver ikke så hurtigt, men flyver så højt, 72.000 fod. Så den er meget, det er de sjove at lege med Microsoft Flight Simulator, du kan flyve helt vildt højt op. Op til 70.000 fod, sådan en. Kommer op 80.000 fod. Så den er sjov i Microsoft Flight Simulator lege med sådan en. 80.000. Og der er sikkert i Flight Simulator, jeg kan ikke huske hvor højt, der er sådan max højt på, det ved jeg ikke, 300.000 fod, 100 km eller sådan. Altså Microsoft Flight Simulator, jeg tror det er max højt 100 km eller sådan, du kan flyve op. Men det kan også kun med sådan et jets raketfly. Nej, må det ikke der, der kan være der sådan et raketfly i Flight Simulator sådan et. Så det er en kendt motor. F120 så. Så nu gider vi ikke at åbne mere.
Nordtrup. Det jægerfly kender jeg ikke. Jeg gider ikke åbne med nogen af rigeligt. Bygget af to af dem. Nej, Lockheed YF 22. Ligner F-35 lidt, der bygger to af dem. Der er F-22 Raptor sådan et der så også. Det er et fly, man skal også læse om. Så det må vi også blive nødt til at læse om det også. Put med til de der foran F-16. F-22, F-15, jamen skal selvfølgelig skal så 15 og 14 skal selvfølgelig, F-16 skal hernede. Jeg er bare ikke så smart, vi har F-16 også, så er der 14, 15, 16, altså det tager lang tid at læse det her. F-16 må vi lige rykke derop. F-15, 16. Og F-22. Der er også noget, der hedder F-18, tror jeg, jeg kan ikke huske det. Om de laver F-15. Jeg synes, jeg har hørt noget, der hedder F-18. Så med det kan man så... Det kan man jo søge på. Ej, jeg mener ikke, der hedder F-18. Duplikér. F-22, jeg skal lige... Nå, men der er min plastikpind her. 1, 2, skal bruge 1. 1, 8. Så er den der. F-18 Hornets. Så det må vi lige også. Så både F-22 og 18 og 16 og 15 og 15 og 14. Så må jeg altså stoppe nu, fordi nu eksploderer min computer snart. Fik vi nu lige lukke ned. Må lige lukke den ned. Jeg skal lige se, om jeg fik åbnet mere der. Gjorde vi ikke der. Så den er også kraft, den har 100 kN. Den her har 26. Dassault Falcon, det er sådan et der super kendt der business jet. Det er sådan en privat jet. Så det må jeg altså læse en anden gang, man kan altså ikke blive ved med åben. Der er nogle af de der private jet, de rækker 15.000, de rækker helt sindssygt langt. De rækker helt vildt langt, det gør den her så ikke. Jo, den rækker 7.000, der er en af de der, jeg kan ikke, det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg har det åbent et andet sted, men jeg tror ikke, man kan se det, men nu er så meget åben. Jeg er åben, men jeg tror ikke, man kan se den der. Boeing 7, den er